og velkommen til vores anden guide. Nu har BO flere knappe faktorer, og derfor skal vi bruge Lindbrock til at løse dette problem. Vi skal finde ud af BO's optimale produktmix, og derfor har vi følgende skema, som viser, hvilke knappe faktorer BO har. BO har to produkter, BOPlay A9 og BOLID 15. De har tre knappe faktorer på henholdsvis metal, maskintid og også en knap faktor på samleafdelingen. Metal kan de maks bruge 400 kg i alt, og der skal bruges 2 kg metal til at producere hver af BO's produkter. Derfor indsætter vi som den første begrænsning 2 kg og 2 kg, og så er der i alt 400. Så har vi den næste begrænsning, som er maskintid. Der skal bruges 6 timer til at producere det første produkt, og 3 timer til at producere det andet produkt. I alt er der 1600 timer. Derfor indsætter vi 3 timer, som var 6 timer, og 3 timer, og 1600 timer som den anden begrænsning. Den tredje knappe faktor er samleafdelingen, og der har de 4 timer, eller de bruger 4 timer til at producere BOPlay A9, og de bruger 8 timer til at producere BOLID 15. I alt er der 1200 timer. Derfor indsætter vi 4 timer, og 8 timer, og 1200 timer. BO kan selvfølgelig ikke producere negativ. Derfor skal vi opstille to betingelser, som gør, at de minimum kan producere 0. Og den første hedder 1 og 0, og så skal man huske at vende ulighedstegnet om. Og så har vi ens begrænsning, som hedder 0 og 1, og der skal man også huske at vende ulighedstegnet om. Nu skal vi så stille dækningsbidraget for de to produkter ind. Og fra dækningsbidraget for BOPlay A9 er 400. Dækningsbidraget for BOLID 15 er 600. Så stiller vi den til maksimer, fordi vi skal finde det maksimale dækningsbidrag, og den giver os dermed resultatet. Resultatet bliver derfor, at der skal produceres 100 styk af hvert produkt, og det samlede dækningsbidrag bliver 100.000. Mange tak fordi I så med. Jeg håber, du får 12 til eksamen.